den skal faktisk den anden vej. Så hvis vi giver det der øverste til Mathias. Nej, nu gør vi det om. Hvis man skal sige, om det er low-tech eller high-tech, så er det selvfølgelig high-tech. Det er første gang, de studerende på DTU skal bygge økobilen i det lette materiale kulfiber, i håbet om at hive en sejr hjem mod de europæiske konkurrenter for 6. gang. Men som man så ser, når vi står ved at lave det, jamen, så er det faktisk noget med, at man skal have lagt nogle ting ud med hænderne. På den måde er der nogle rimelig lavtekniske dele af det. Den lavtekniske del kender Allan Lyman også til. Han har ejet og repareret de noget mindre avancerede ældre, siden de så dagens lys i slut 80'erne. Jamen, så har du motoren, der sidder her midt i, og så har du den normalt tre lysyrebatterier rundt om, så den kører på 36 volt. Og så, ja, når man kører, så er det bare ligesom en bil med automatgear, med speeder og bremser, og så kører man. De fleste danskere synes måske, at ældre den står som en joke i dansk bilhistorie, men ifølge Allan var ældre den et kig ud i fremtiden fra opfinderen bag, Sten Folmer Jensen. Han havde set, at benzinpriserne steg, og at det kun var én mand i hver bil, han så, der kørte på arbejde om morgenen. Ikke? Og så tænkte han, at det måtte kunne gøres billigere og bedre og nemmere. Så det kan man godt sige, at det har været meget visionært. Og været meget oppe i bakke, ikke? Fordi elbilerne er først kommet rigtig på tale de sidste 5 års tid og sådan noget. Ikke? Det danske talent for at tænke visionært kan også ses i udviklingen af økobilen, og en af de ting, de europæiske lande skæver til under Eco-marathon. Danskernes gåpåmod og evnen til at se problemstillingen, som den var, jamen altså det gælder om at transportere mennesker med et meget lavere energiforbrug, end det vi gør i dag. Og det er så ved at slå igennem nu 25 år senere, fordi energiprisen er meget højere. På samme måde tror jeg, man vil se med nogle af de teknologier, vi bruger i de økobiler, vi laver i dag i 2012, at de bliver ikke brugt i morgen i nogen rigtig bil, men de kan måske blive brugt på sigt. De gamle visioner får lov at leve videre, selvom det næste store penselstrøg måske er lige om hjørnet. Jamen, jeg skal til en svensk bilvirksomhed, Koenigsegg, og skrive projekt med dem. Virkelig fedt for mig, at jeg kan komme her og lære, hvordan man producerer kompositmaterialer og få noget erfaring med, jamen, hvad gør man, og selv prøve at stå med det. Jeg vil altid have en el, og selvom jeg ikke bruger den særlig meget, så tror jeg ikke, hvad det er, fordi det er stadig et billigt køretøj, end at starte bilen, hvis man lige skal op i Brugsen, eller Amager Center, eller hvor man nu lige skal hen.